vi står herude i depot 48, ude i Viborg. Og lige når man ser bygningen udefra, så tænker man, at der er der ikke noget, der er herude. Det er bare tomme lag og haller, fordi der er flot graffiti-maling udvendigt, og nu er de i gang med noget gravearbejde og sådan noget. Men der er rent faktisk et hus med masser af liv herinde, hvor I er flere kunstnere, som arbejder sammen, eller i hvert fald hver for sig, men har det sammen og har en form for fællesskab i kunsten. Og det her, det er dit domæne i huset. Hvor længe har du haft atelier herude? Vi har været her i godt og vel 2 år, tror jeg. Og det er jo takket være kommunen, Viborg Kommune, at vi har fået det her sted. Ja. Hvor vi ligesom har mulighed for at kunne lave vores kunst og have lidt sådan fri tøjler. Mm-hmm. Og der er vi jo en flok på. Ja, det svinger sådan lidt, og der kommer rigtig mange og laver nogle forskellige projekter, men vi er nogle faste, der er herude, og det er meget forskelligt, hvad vi laver af lydkunst og installation og skulpturer i alle mulige former og farver, og ja, også i træ. Men jeg er den eneste, der står og maler. Ja, kan du godt få arbejde, tro? Fordi nogle af dem, når de laver skulpturer, så larmer det jo pænt meget træskulpturer med motorsave og sådan noget. Ja. Er der arbejdsro herude? Ikke altid. Nej. Også fordi, at vi har nogle skater herinde på den anden side, som godt kan lide meget høj musik. Ja. Men jeg plejer at komme her efter arbejde, og der har folk ligesom, der er de taget hjem. Ja, der har de fået ræset af. Ja. Ja. Så, men forholdsvis okay. Ja. Hvordan fungerer det med så mange forskellige kunstnere, med de forskellige udtryk, når I er samlet her? Altså, kan I stadigvæk godt, hvad skal man sige, tale sammen, forstår I hinanden, selvom du laver den klassiske kunst, og de er sådan lidt mere eksperimenterende måske i deres udtryk? Altså, det føler jeg bestemt, at vi kan. Jeg synes, vi er gode til ligesom at give hinanden feedback. Specielt er vi sådan 3 piger, der ligesom er meget sådan sammen. Og snakker sammen og også har haft en udstilling sammen. Og jeg synes egentlig, at vi er gode til sådan at sige, måske, og det der, det er også fedt. Og vi har jo alle en eller anden forståelse af former, komposition, farver og sådan nogle ting. Altså, de ting kan godt ligesom gå igen. Mm. Og jeg føler også, at de ligesom kan give en form for feedback på mine malerier. Også fordi, at man står let og kan blive sådan blind på det, man laver. Og der er det altid rart lige at have nogle friske øjne, der kan sige, det der er fedt, det der er måske ikke så fedt. Ja, så man lige får lidt respons på det, man laver. Ja, det synes jeg. Det er også bare dejligt, at jeg ikke bare står alene med mine ting. At man ligesom, selvom vi ikke altid snakker sammen, at jeg kan mærke, at der er liv omkring, og at der er ligesom sådan en kreativ energi. Mm-hmm. Det smitter selvfølgelig også af på mit arbejde her. Og også det der med, at vi kan også lige tage en kop kaffe sammen, lige og sætte noget og sådan snakke om, at det her, det er også bare, det her fungerer bare ikke, og hvad skal jeg gøre med det her, og sådan. Så. Ja, så I er gode til at spare med hinanden på kryds og tværs? Jeg synes, det er rigtig dejligt, ja. Helt sikkert. Har I lavet nogle projekter sammen, udstillingsprojekter? Vi har her for, i april måned, der havde vi en udstilling på Viborg Bibliotek. Mm. En lille bitte udstilling, men vi fandt ud af, det var mig, og så to andre piger herude fra, Nicole Pedersen og Pia Pedersen, de godt nok ikke i familie med hinanden, men og begge to uddannet vidt forskellige steder, den ene på konservatoriet, den anden på Akademiet i Wien. Ja. Og der følte jeg ligesom, at vi kunne samles, og vi kunne finde noget, der ligesom hang sammen. Jeg synes, det var fedt at se mine malerier omringet af noget, der var så anderledes, altså ligesom at kunne give dem en ramme af noget mere moderne. Og jeg synes, det fungerede rigtig godt, synes jeg. Mm-hmm. Så det er helt klart noget, som jeg kunne forestille mig, at vi gjorde noget mere i. Nicole og Pia er også har en mindre udstilling inde på Pop-Up Kulturhuset inde i Viborg. Ja. Så de kan også, altså de arbejder også sammen på kryds og tværs. Ja. Og har også nogle udstillinger i Skovsen sammen med René Schmidt, som også er herude. Som også holder til herude, ja.
uddannet på Kunstakademi i Rusland, Sankt Petersborg. Ja. Ja. Hvornår blev du færdiguddannet der? Hvor lang tid siden det? Det gjorde jeg i 2015, ja. Så det er ikke så lang tid siden. Det er forholdsvis nyt. Ja. Hvor lang tid går man på akademiet derovre? Er det ligesom i Danmark, eller er det længere tid? Altså, hvordan er forskellene mellem det danske? Den er faktisk det er fuldstændig det samme. Ja. Det er 6 år på Kunstakademiet. Det kunne jeg så ikke gøre, fordi at jeg ikke havde pengene til det. Så jeg har kun taget en bachelor. Men den har så har jeg så også haft et kursus forinden der i Rusland, på akademiet også. Så det er blevet til 5 år, jeg studerede der. Ja. Men jeg har en 4-årig bachelor derfra. Mm. Så, men ellers så er den er 6 år. Ja. Var det ligesom herhjemme på akademien, man kommer, hvad skal man sige, hele vejen rundt inden for alle mulige forskellige genre og stilarter? Eller er det mere målbevidst? Det er meget mere af målrettet. Altså, okay. Det er det. Man søger ind på et fakultet, og for mit vedkommende var det så oliemaling. Og så er det ligesom det, man laver. Så er der er grundforløb, men det er mere sådan intro til det første år. Det er for eksempel portræt og alt, hvad der har med hovedet og anatomi at gøre inden for hovedet. Og, mm-hmm. og så år to, der er det kroppen. Ja. Og så efter det, de 2 år, så søger man ind i et atelier, altså hos sin mester. Det, man kommer lidt ligesom i mesterlærer. Simpelthen, ja, en etableret kunstner. Ja, ja. Så kommer man ind i vedkommendes atelier på akademiet, hvor man så studerer sammen med, altså 3. år, 4. år, 5. år studerer sammen. Mm-hmm. Så de kan også ligesom give hinanden rigtig meget, undervise ja. Hinanden faktisk. Ja. Men er det ikke svært at lægge sig fast på noget? Altså, nu, når man nu kommer og skal på akademiet derovre, og så vide på forhånd, jamen, det er den retning, jeg vil gå, når man måske ikke har prøvet det, sådan afprøvet forskellige ting inden. Altså, det sindssygt var, at jeg havde aldrig nogensinde malet, før jeg tog til Rusland på malekursus. Og jeg set i bagspejlet, så ville jeg da egentlig også gerne have prøvet skulptur. Men man skal jo altså ligesom foretage et valg, og jeg synes, for mit vedkommende var det ikke svært. Jeg kan godt mærke, at der er nogen af eleverne derovre, der gerne vil alt muligt. Men jeg føler også lidt, at det er en værktøjskasse, jeg får, som jeg så senere hen kan bruge. Altså, hvis jeg har lyst til at lave noget andet, så kan jeg det. Altså, jeg er ikke begrænset af kun en stilart. Ej. Jeg kan sagtens kopiere en anden, finde en anden. Mm. Og så på den måde føler jeg mig ikke fanget, og heller ikke ved det valg, at, ligesom, at det var det, den vej, jeg gik. Fordi det er jo kun for mit vedkommende 4 år, ikke? Ja. Men du valgte jo også ud fra hjertet, ud fra, hvad kommer ud af mine hænder? Ja. Altså, og det er jo det her, der kommer ud. Ja. Og det er jo det, du kan, og det, du brænder for. Ja. Altså min indgangsvinkel til det hele, faktisk til Rusland, det var tegning. Og det skal alle undervises i på akademiet derovre alligevel. Og så kom maling ligesom på, og blev mere vigtig for mig senere hen, men det var ikke sådan, det startede. Det var tegning. Hvorfor valgte du lige at gå på akademiet i Rusland, frem for herhjemme? Altså, helt tilbage i gymnasiet, der var jeg vidste, at efter gymnasiet, så skulle jeg på tegnekursus her i Viborg, og så ville jeg søge ind på animationsskolen, fordi det var ligesom, jeg tegner, jeg kan godt lide at tegne. Så er det animationsskolen. Det er ligesom meant to be, at jeg er født i Viborg, og animationsskolen ligger i Viborg. Ja. Og så bliver jeg undervist i klassisk tegning i det der halve, år. Og jeg kan ikke slippe det. Altså, jeg bliver trist ved tanken om at skulle lave noget andet. Det. Ja. Og min lærer, Eben Lindbjerg, siger så til mig, Maja, jeg ved godt, at du gerne... Altså, hun tager sådan og bladrer i min skitsebog, og så siger hun... Altså Maja, du kunne godt komme ind, hvis du gerne vil ind. Men tror du ikke lige, du skal tage, det ved jeg ikke, et halvt år, tage lige ud og rejse, et eller andet. Og det er det der med, at når man har, altså i det øjeblik, at der er en, der nævner det, som man egentlig dybest set har gået og følt, men ikke har ville indrømme, hverken for sig selv eller nogen andre, fordi man bare så længe har været så fokuseret på, at det var en mission. Ja. Altså det var virkelig en kæmpe sten fra mit hjerte, der ligesom, nu er der nogen, der... sat ord på det, altså det, som jeg følte. Mm-hmm. Og så havde jeg ikke svært ved bare at sige, jeg venter lige et år. Ja. Så jeg tog et semester mere på tegnskolen, og var stadigvæk ikke færdig. Nej. Jeg var ikke færdig med klassisk tegning.
Og så var jeg lidt, hvor skal jeg så hen? Fordi det er ikke kunstakademiet i Danmark. De har jo ikke det der. Og så havde jeg en russisk lærer, som sagde, at hvis du gerne vil det her, så tag til Sankt Petersborg. Ja, det er simpelthen stedet. Ja. Ja, og det er ikke sådan, at man lige finder på internettet, vel? Så jeg var sådan lidt, så fandt jeg et eller andet sted på Facebook, nogen talte om noget, og så var der en amerikansk kvinde, der havde lagt et eller andet op på internettet, og så kontaktede jeg hende. Så det var sådan hele vejen igennem. Det var sådan, en snoet vej, ja, du kom igennem. At jeg lige pludselig fandt ud af, at der var det her akademi. Ellers havde jeg aldrig hørt om det før. Og fra det, altså fra jeg finder ud af, at det eksisterer, til at jeg søger optagelse, der går 2 uger. Så jeg når ikke at tænke videre over det hele, og det er måske også meget fint. Nej. Fordi så kommer alle de der sådan, Rusland, og de taler russisk. Og, ja, og hvor skal jeg bo? Ja, og ja, alle de der ting, sådan, også fordi at vi i Vesten ikke rigtig, vi har ikke det bedste indtryk af Rusland. Og det føles som, altså også som om, at det er et land meget, meget langt væk. Ja, og et koldt land, og måske upersonligt, og vi har mange fordomme. Og ja, og vodka ud af det hele. Altså. Ja, lige præcis. Og det er også, altså, det er jo også rigtigt nok, men det er også noget, altså, meget anderledes, når man selvfølgelig flytter derover. Men jeg var glad for, at jeg ikke lige tænkte over det, da jeg søgte ind. Ja. Du handlede bare på følelserne. Det gjorde jeg, ja. og så havde jeg en veninde, der sådan sagde, ved du hvad, jeg vil egentlig også gerne med, og det var også rart, ligesom at vi kunne være to om det, og tage sammen afsted. Og så lærer jeg mig selv, at læse russisk. Jeg kan ikke sige andet end hun, tror jeg, hun og dreng. Tak. Det er det eneste, jeg kan, da jeg flyver derover. Men jeg kan i det mindste læse. Altså, de har jo et andet alfabet. Ja. Al undervisning, det foregik på engelsk? Nej. Det foregik på russisk? Der er ikke noget undervisning, der foregår på engelsk. Ingen gang russisk undervisning foregår på engelsk. Okay, så det foregik på russisk det hele? Det hele. Så det var sådan lidt, det var meget sådan. Så det var nærmest tilbage til børnehavestadiet? Ja. Altså, hvor de sådan næsten skulle komme og vise dig, det er sådan her, du skal gå i gang. Ja, den eneste gang, at der er en, der sådan prøver at fortælle noget på engelsk til os, så ender han med at sige, next week, og han mente i morgen, så vi ender med at sådan havne til undervisning, og vi havde slet ikke regnet med, at vi skulle have undervisning, og så kommer der en lærer, og hun er bare sådan, hvorfor har I ikke det og det og det? Og sådan, og det ja, for I troede først, det var næste uge. Ja, ja. Så, ja. Det har været noget af en udfordring. Det har det virkelig. Ja. Men vi var jo så, altså, det var jo et kursus på 9 måneder, vi tog derover for. Jeg tænkte, det må være nok. Så har jeg fået nok. Så er jeg taget hjem til admission. Mm-hmm. Og der får man så også russisk undervisning, fordi det er et forberedelseskursus til, at man kan sådan søge optagelse på akademiet derovre. Så vi havde 3 timers russisk undervisning hver aften, og det er klart, så åbner verden så meget hurtigt. Mm, så bare husk det der øjeblik, hvor at det bare sådan, man ligesom kan høre, når det er et ord, når det er et ord, når folk snakker, i stedet for, at det er sådan en lang smøre. Ja, bare noget lyd i ørerne, ikke? Ja, nu kan lige pludselig kan du identificere det ord og det ord. Forstå den sådan lidt overordnet. Ja. Hvad det egentlig er, de samtaler om dem, der sidder lige derovre. Ja. Men man kan sige, at i forbindelse med undervisning, så vil jeg ikke sige, at det var et stort problem, for vi havde vores undervisere, de stod jo sådan og tegnede og malede på vores ting. Ja. Og det var vi sådan set vant til fra The Drawing Academy i Viborg. At det gør, altså der tegner lærerne jo også på elevernes tegninger, for ligesom at vise, det her, jeg mener. Ja. Og så havde vi også nogle lærere, der var gode til ligesom at sige, sådan, pege på en farve og sige farven. Og sådan, og sådan, så lærte man hurtigt, hvad rødhed og hvad blå. Det er skygge, og det er lys og sådan nogle ting. Og sådan noget. Det lærte vi også løbende. Så sådan hele det der ordforråd inden for kunsten og undervisningen af det lærte vi ret hurtigt. Mm-hmm. Så det var ikke, det synes jeg ikke var problemet, men det var selvfølgelig hårdt. Altså,
det er jo meget lang tid at arbejde hver dag. Det er sådan, altså, så havde vi 2 timers tegning, så 3 timers maleri, og så 3 timers undervisning, og så hjem og lave lektier. Så det var meget lange dage. Ja. Og de blev endnu længere ind på akademiet. Fordi det var sådan 2 timers tegning, 3 timers maleri, 2 timers tegning, og så 2 timers skitsning. Og så havde vi også sådan tidløbende nogle forelæsninger og anatomi også. Ja, så det er hård kost. Men det var det, jeg godt kunne lide ved det. Du kunne godt lide bare, den der disciplin, ja, den struktur. At man bare kunne grave sig ned og bare være der. Ja. Og ikke tænke på så meget andet. Så det var virkelig, det kan godt være, at jeg var i Rusland og i St. Petersborg, men jeg var på akademiet i virkeligheden. Mm-hmm. Altså det var ligesom der, hvor jeg var. Ja, det var dit liv. Ja, ja. Og det var super, super fedt. Og det savner jeg også, at kunne fordybe mig så meget. Altså at det kunne, det er så intenst. Og blive så opslugt af noget på den måde. Ja. Og når du er i det, så altså det føles vildt, men det er også, man udvikler sig så hurtigt. Mm. Fordi at man bare står i det hele tiden. Men du har ikke været ret gammel, da du tog derover, har du det? Altså sådan. Altså det, nu er jeg, ja, men hvad så? Fordi jeg tænker, det er jo noget, jeg springer til. 22, tror jeg. Og bare lige tage helt derover. Nu ved jeg godt, du havde en veninde med, og I ligesom kunne være sammen om det. Men alligevel, det er jo et stort spring. Men igen, det er glad for, at jeg ikke tænkte over det. Ja. Du har det her store, flotte billede, der hænger her. Og det er et af dine værker fra akademiet, fra akademitiden. Det er faktisk mit diplomaværk, altså mit bachelorprojekt. Afgangsprojektet? Ja, det havde jeg 3 måneder til at lave, og der gav de mig et atelier, altså mit eget lille atelier, jeg kunne stå og arbejde med. Ja. Fordi normalt så laver man det ikke på 4. år, men da jeg ligesom måtte sige, jeg har ikke råd til at fortsætte hele vejen til 6. år, så skulle der også ligesom være en eller anden større afslutning, så jeg havde en udstilling, hvor kommissionen, altså en flok ældre herrer, som alle har noget med undervisning at gøre inde på akademiet, de ligesom kom og gav kritik på. Og der skulle jeg ligesom have sådan et centerpiece i virkeligheden. Okay. Det var det blev til. Hvordan fik du tanke på? Fik du nogle opgaver at stille omkring projektet, eller var det bare frit? Hvad du ville fortolke, hvad du ville male? Altså det, der er hvert semester på Kunstakademiet, der får man ligesom 4-5 temaer, som man skal lave en komposition over. Det er egentlig det, der hedder en komposition. Mm-hmm. Altså det, der i virkeligheden skal ende med at blive et færdigt maleri. Der, man laver studier af krop og portræt osv. osv., men alt det der, det er ligesom forarbejde til at kunne lave de her kompositioner. Ja. Og der lavede jeg den her i sådan en lille format året før. Og tænkte, den kunne jeg faktisk rigtig godt lide at arbejde. Altså, den ville jeg gerne arbejde videre med. Og det var, jeg tror, det var sådan noget, jeg tror, temaet hed noget med søndag. Eller, ja, noget i den stil. Noget med søndag og frihed og fritid eller et eller andet. Og det var det. Jeg er meget i grøn på det tidspunkt. Laver meget med grønne farver. Ja. Med at male, det var på andet år på akademiet. Og det var ligesom, der jeg tænker, der får jeg indtrykket og farverne, nogle af farverne, og ideen til at ville fortsætte, ikke bare sådan historisk, men også mytologisk. Var det fordi I på akademiet skulle lave noget, som havde forbindelse til jeres lande, hjemlande, hvad I sagde? Altså det, jamen, de fleste af dem i min klasse var jo russer, men os, der ikke er. Kineserne skulle altid lave et eller andet kinesisk. Og så var jeg bare sådan, lav noget fra Danmark, sagde de til mig. Og så tænker man jo over det.
Og så blev det vikinger, fordi at det synes jeg var meget sådan. Det var nogle fede former og nogle fede farver, jeg ligesom kunne forestille mig. Og så kom det jo derfra igen, de der, og så tænker på farver først, og så kommer der noget ud af det. Så kommer der noget. Fordi det er jo meget mørkt og tungt i forhold til det andet, du laver. Ja. Og der fanger du den der tunge, dramatiske, voldsomme stemning, ja. Som det jo sikkert var på det tidspunkt. Ja. Jeg kunne ikke forestille mig, at der var så meget lethed, så mange blomster. Det er lidt mere tungt. Altså, ja. det er sådan, og det er bestemt også med farverne, de der lidt mørkere grønne, og den lilla, og den tunge røde der. Og selvfølgelig er der meget brunt i. Det var sådan, jeg følte det, altså. Det var det indtryk, jeg fik, at det var det, det skulle være med. Ja. Og så siden da, det er jo mange år siden efterhånden, gud, så altså er det 2013 eller sådan noget, eller før det, mm-hmm. at jeg tænker, at jeg vil lave Odin, ja. på hans 8-benede hest. Den der Sleipner. Og så har jeg lavet 5 milliarder skitser af det, og det har bare aldrig fungeret, fordi at ideen med en 8-benede hest, det er en god idé, men når du tegner den, så fungerer den bare ikke billedmæssigt. Nej, det bliver for tungt, eller det hvad? Det bliver mærkeligt. Ja. Hvordan skulle jeg så løse det? Og der, altså, så kommer der også det, at vi skulle udstille herude. Skulle vi udstille på biblioteket i Viborg. Og der havde vi ligesom et overordnet tema, der vi kaldte æra. Ja. Og hvor Nicole havde været i Artist Residency på Island og lavet nogle ting. Så det hele ville fungere godt, hvis hvis temaet blev meget nordisk. Hvis temaet, altså den naturligt tog den drejning, og Pias skulpturer, de havde ligesom de der farver, som jeg også tænkte i. Og så på den måde fik vi egentlig bundet det godt sammen. Mm-hmm. Og der skulle jeg have sådan et centerpiece, og så vidste jeg jo godt, at så blev jeg nødt til at få... Nu skulle Odin ud af kroppen. Nu skulle han altså ud. Ja. Og der laver jeg de her skitser. For ja, ligesom, de tegnede skitser her. Jeg kan jo ikke have en 8-benet hest til at stå model for mig. Nej, det kan jeg ikke lade sig gøre. Nej. Så, men alt, hvad jeg kunne researche, det gjorde jeg jo. Så der arbejdede du med forskellige tegninger af heste og ravne, og ja, personerne havde du jo godt tjek på og sådan noget, men simpelthen der har jeg også, der forsøgt at lave. Min farfar, men han så lidt for venlig ud, så han måtte blive en vred farfar. Okay. Så der har du brugt din farfar som model? Ja, det har jeg, for han er lidt af sådan, altså han er også lidt af en viking. Ja. Og så kom det her fra. Men du reddede jo den 8-benede hest ved at lave de sidste ben meget transparente, gennemsigtige. Ja, sådan lidt spøgelsesagtige i virkeligheden. Ja. Ja, for ligesom at løfte maleriet, sådan at det ikke blev så, ja, så tungt, simpelthen. Ja. Ja. Fordi farverne også i sig selv er tunge. Det er de. Du snakkede om, at du måske ville lave en mere. Jeg ville godt lave en altså sådan at der var to og malerier, og tænkte, at det skulle være en stærk kvinde. Ja. Og så det kommer på et tidspunkt, når jeg lige har fundet modellen til det. Ja, og det skal også være altså fra den nordiske mytologi. Ja, det tænker jeg, at de skal hænge sammen på den måde. Så det bliver en af projekterne. Ja, så det er måske noget temaværk, du kunne finde på og arbejde noget videre med. Det er jo lidt anderledes. Det er jo lidt, der er jo en forskel fra det, jeg laver her, til de mere sådan lyse og glade sommerbilleder. Ja. Men vi har alle brug for en gang imellem at lige at lave noget andet. Ja, for begge dele er jo virkelighed. Altså,
det der, det var datidens virkelighed. Ja. Ikke? Og det, du laver nu, det er nutidens virkelighed. Ja. Og den her, det er fra, hvad skal man sige, gamle dage, det er historien. Hvor kommer vi egentlig fra? Hvordan opstod tingene? Og hvordan levede folk i Danmark og i Norden på det tidspunkt? Og det andet, jamen det er så også den virkelighed, vi lever i dag, bevæger os rundt i dag, hvor du heldigvis undlader alt det grimme. Ja. Fordi det har vi rigeligt af. Ja, det har altid, altså det, jeg har altid vil måske minde mig selv, men også minde andre om, at se på det smukke, og altså det smukke, der er omkring os. Mm. Og heller ikke altid skulle søge super langt væk, eller drømme om, at altså, hvis jeg bare havde så mange penge, så kunne jeg rejse, så var alt godt og sådan. Altså se på det smukke i vores nærhed, altså det, der er jo rigtig meget af det. Det er det, jeg vil med min maleri i virkeligheden. Jeg har ikke nogen altså, lyst til at provokere eller minde folk om det grimme, fordi det synes jeg, at det bliver vi mindet nok om i nyhederne, mm-hmm. i alle medier i virkeligheden. Ja. Så det er lidt fluffy, og det er sådan lidt overpositivt, måske romantisk, men ja. Men det trænger vi jo også til. Altså, det, vi trænger til noget mere candyfloss. Det synes jeg også, altså, det gør vi. Og til lige, at der er nogen, der minder os om, jamen, verden er egentlig et meget smukt sted. Og det er ikke så tosset at være til og være menneske. Og det synes jeg, det er du rigtig god til at minde os om. Tak. Ja, men altså, jeg vil kalde mit studie skønhed i virkeligheden. Altså, forbilleder, jeg har, de gamle kunstnere, som jeg virkelig ser op til, det er jo også det, de har gjort. Det har været en studie i skønhed, altså virkelig. Det skønt og det smukke, det er jo også akademi, jeg gik på i Rusland, har jo før heddet mange forskellige navne, men det har jo også heddet Imperial Academy of the Three Finest Arts, eller de skønneste altså kunstarter, ikke? Så det er, jo, det er jo egentlig der, det fine art, det kommer også, altså. Studie i skønhed. Ja, altså, det er studie i skønhed. Er der nogen specielle kunstnere fra datidens store malere, som du har din forkærlighed til? Altså, jeg må jo indrømme blankt, at jeg var og stadigvæk er ret blankt, altså, sådan, når det kommer til kunstnere og name-dropping og sådan nogle ting. Men fordi at jeg var i Rusland, og fordi at jeg var omringet af mange, der var interesseret i kunst, og også, vi fik jo også rig mulighed for at tage på sådan nogle store kunstmuseer, som Russisk Museum er, og som Ermitagen er. Det er jo meget stort, altså næsten på størrelse med Louvre, mm-hmm. Og har rigtig mange altså store samlinger, blandt andet også af Rembrandt. Jamen, så bliver man jo også påvirket og inspireret, og jeg har været dybt forelsket, og er stadigvæk i ret mange af de russiske kunstnere fra omkring 1900. Ja. Altså, de er født før og dør lidt ind i